Det er sgu forkert. Jamen, så skal... jeg er også begyndt at lægge. Combo! Så lidt combo. Fuck, du combo. Yeah. Jeg gad egentlig godt en ved en, Emil. Og jeg kunne godt tænke mig at se dig også en ved en. Nej, fuck, jeg waste en soup. Igen? Ja, det var sådan noget. Jeg havde en halv. Shit! Ikke allerede. I stedet for at smide den, så ellers tage dem ind i din inventory. Sådan, hold shift inden. Ja. Jungle. Jo. Skulle lige skrive nogle par ting. Jeg er sulten igen. Sådan der, så har du fået. We don't gotta go. Jeg smed bare ikke lige suppen. Så. Okay, jeg tror jeg har en PP-metode nu. Fuck dig, jeg kan komme der, det svin. Jeg skal væk herovre. Fuck det der. Det var fandme mærkeligt, det der. Okay, kom så. PP-metode. Shit. Fuck, der står du her. Nej, fuck, der var reload. Nej. Der stod, at du havde 0 liv tilbage. Så står jeg bare og nakker på dig. Og så lige pludselig så var du bare væk. Så var du derovre. Og har du det godt, Apple? Ja. Eller hvad? Jeg havde 1 liv før. Jeg troede, du løb efter mig, jo. Jamen, der kom reload, sådan så er det lagget. Ja. Nej, fuck, det er lort. Den her gang jeg har musik på. Bliv ved med at komme på. Måske skulle jeg også tage noget musik på. Ja, prøv at se, jeg sidder bare. Jeg kan så også se, at du har fået mig rimelig langt ned på nogle tidspunkter. Nej, jeg kan ikke løbe. De klamme dyr. Fuck. Så kommer jeg til Har du ikke særlig meget i tilbage? Jo, jeg er fuld. Okay. Han gad bare ikke lige løbe. Nej, det var sgu tæt på. Okay, er du klar? Combo. Min hjelm rød snart. Allerede? Ja. Fuck, det gør min egentlig også. Den er på 190 liv. Min, den er på 38. 38? Ja. Okay, min er på 186. Nej, det er alle ting udløbet. Hvad? Altså, jeg kom til at... Okay, lad mig gætte, den er på 18 liv nu. 17, 5, 4, 2, 1, nu er den væk. Det rører altid, det er altid det, jeg prøver på. Nu rører min boost, de rører snart. Og nu mangler jeg mad igen. Står der. Jeg har ikke så mange subs tilbage. Det er sådan set heller ikke. Jeg er næsten fuld række. Nej, lad være. Nej! Fuck. Jeg kom til at fikse olie, jeg tager min hjelm af på grund af det. Det er fordi, jeg har den på keybinding. Ja. Så det gør jeg på grund af det. Du har makro jo. Ja, så jeg kan til at gøre, så gør jeg det bare fair ved at tage min hjelm af. Ja. Så er det slet at være lagt arm. Din boots. Ja. Shit. Nej, igen. Hver gang du råber. Det er meget sværere at spille med, hvad hedder det?
Prøv at se mig. Jeg har ikke flere... Bye bye. Har du kun én? Ja. Sådan der. Ja, det var på grund af, at jeg gjorde det. Så fik du lige... Så gjorde jeg det på den måde. Hvordan kan det være, at du får altid nok i middag først? Casper, Well, I need help. what? The trap. Kasper, Hvad? I need help. Okay, her. Ja. Der ligger det. Og jeg kopierer lidt der. Det er Og simpelthen... så har jeg Har du... Hvor mange godt apples havde du? det ved jeg sgu ikke. Har du... Hvor mange har du? Nå jo, jeg har dem. Jeg havde en. Jeg giver dig bare lige... Skal vi prøve uden soups med en gold apple? Uden soup, så en godt apple. Nej, en soup og en gold apple. Okay. Ups. Ja, jeg giver. Du kaster Nej, bare. for sent. Sådan der. En soup. Ja. Og en godt apple. Ja, Har du et godt apple? ja, et. Okay. Det bliver fucking vildt. Jeg har ikke nogen noget soup. Nå. Har du ikke en soup? Nej. Her. I soup. Jeg har Sådan der. den. Okay. Skal vi gå? 3, 2, 1, go. Fuck det kommer til at blive sindssygt. Nej, du får mig komboet. Nej, jeg er nødt til at bruge den. Fuck. Ja, den taber jeg. Jeg kan ikke finde ud af det. Nej, Okay. jeg har aldrig prøvet det før. Ej, vi skal prøve med instant health splash potions. Hvad er det? Skal man gå tilbage og kaste dem? Hvad? Ja, lige. Hold nu lige, jeg kan ikke lige nu, mor. Du har også godt apple på, eller hvad? Ja. Fuck, jeg kunne egentlig godt bruge det combo der fra sidste gang. Kan du ikke huske det? Nej. Den der, hvor du ikke kunne slå på mig. Nå, det var for sygt. Kom nu. Fuck, du nakker mig nu. Nej, jeg har ikke blevet gold apples. Ja, jeg skulle da heller ikke. Nej, Fuck. jeg har et halvt liv. Fuck, jeg skal... Nej, nej, for helvede. På et tidspunkt, jeg havde 2 HP, så lige pludselig, så løb du fra mig, ikke? Ja, Så begyndte jeg bare at række liv, på grund af, at jeg havde fuld... ja. Jamen, jeg vil også bare række liv, indtil at jeg kan række liv. Help me! Hello, don't do it. Help me! No, Oh, kommer du herhen? Ja. Sådan der. Men skal vi prøve med bur og pil? Med spil? Ja, og instant health 2 med hvor det, nej, instant health almindelig, hvor det er splash potions. Jeg Er du fik med? ikke armor. Jeg fik ikke armor. Lol. Er du ikke? Nej. Fuck the removal. Her. Fik du, hvad fik du? Jeg fik kun sværet. Okay. Jeg finder lige det der. Okay, instant health 2 splash potions, der er ingen god apples. Okay. Er du med på det? Ja. Og vi må have 2 rækker af dem der splash potions. Ja. Jeg giver dig det bare lige, den ends.
Og bagefter så skal jeg lige ud og spise. Nej, det kan du gøre nu. Jeg skal også snart spise jo. Jamen, vi kan lige så godt tage den her. Okay, det er sådan her. Ja. Er det sådan her? Jo. Jo, okay. Og Er så, du klar? og så Og så... Nej, det behøver du ikke. Gør vi. Vi kommer aldrig videre, Ja, okay. når du bruger bue og pil. Nej, Bulvan. Nå. No. Sådan der. Det kommer til at blive sindssygt. Ja. Vi bliver sådan... Altså... Fuck! Nu healer os bare. Nej, det gør du ikke engang. Fuck du. Heldigt. Fuck, man. Hvad skete der for det der? Lige pludselig begyndte du bare at skade. Det ved jeg ikke. Wow. Nej, jeg kan ikke gøre det. Du stod lige ved siden af mig, så jeg kan ikke gøre det. Jeg kører aggressiv mode nu. Mit liv, motherfucker. Nej, jeg kom til. Nej, jeg healede mig ikke. Gjorde den ikke? Nej. Shit. Og det er stadig no repair, ikke? Jo. Ja. Fuck. Jeg kan aldrig finde ud af det der. Jeg kan ikke finde ud af sådan noget her instant health 2, hvad det er. Nej. Men splash, men jeg kunne godt tænke mig at lære det. Det er derfor, at det også kunne være fedt at køre det på den her måde. Hvor man har det sjovt med vennerne imens. Ja. Hvad med liv? Shit. Jeg skal også lige have noget. Jeg stod lige og tænkte på, ja okay, et liv, og jeg har sådan, hvad hedder det, halv liv, og du havde et liv, så tænkte jeg, jeg tager lige min liv først, og så kan jeg lige sige det til. Du skader. Ja, men jeg skal lige hurtigt gøre noget. Du tager ikke nettet. Jeg skal jo spise nu. Okay. Bare lad dig dø, eller... Ja. Nej. Ja. Ja, jeg kommer. Vi ses, man. Ja. Så har du bare mikrofonen fra. Ja. Okay, det kan jeg se.